Mit projekt handler om demokratisk stabilitet, det vil sige, hvorfor nogle demokratier er stabile, mens andre bryder sammen og bliver til autokratier. Og mere specifikt så undersøger jeg, hvordan økonomiske kriser påvirker stabilitet. Så hvorfor er det, at økonomiske kriser nogle gange fører til demokratisk sammenbrud, mens de andre gange ikke gør? Det er selvfølgelig vigtigt for alle de mange lande i verden, hvor vi ser ustabilitet, typisk uden for den vestlige verden. Men jeg synes også, det er relevant for det, vi ser her i Vesten i dag. Vi ser jo egentlig, især siden krisen, at tilfredsheden med demokrati er faldende i mange steder. Måske ikke lige i Danmark, men i hvert fald i mange andre lande, Sydeuropa, USA, til dels også England. Så vi ser faktisk nogle af de her tendenser allerede udspille sig her i Vesten. Så jeg håber også at være med til at give nogle redskaber til at analysere og belyse de ting og de udfordringer, vi står overfor her i Vesten i dag også med hensyn til vores demokratier. Jeg kommer oprindeligt fra Sri Lanka. Mine forældre flygtede selv fra borgerkrig og ustabilitet i slut 80'erne. Så jeg har altid haft det her inde på kroppen. Altså, jeg er jo selv et eller andet sted et produkt af det, jeg forsker i. Jeg er her, fordi at alle lande ikke er så heldige at være stabile og demokratiske. Så det har været, ja, siden barnsben har det været et meget naturligt spørgsmål for mig ligesom at stille og prøve at forske videre i. Det er jo et utroligt privilegeret job at være forsker i dag. Altså, vi kan jo forske lige det, vi vil, lige på den måde, vi lige har lyst til at gøre det. Vi husker jo alle sammen, dengang vi var børn, at der var noget, vi ikke lige vidste, hvad var. Så gik vi hen og rørte på det og prøvede at finde ud af, hvad det var. Og det er jo lidt det samme, når man er forsker, at vi har nogle ting, vi ikke lige helt ved, hvorfor er, som de er. Og så går vi hen og prøver at undersøge det, prøver at røre på det og forhåbentlig finde et svar på det. Så det, man kan få lov til det, det synes jeg, det er utroligt privilegeret. Det er faktisk relativt få demokratier, der aldrig nogensinde er brudt sammen. Danmark er et af de få. Men demokratier er meget skrøbelige, og det skal vi huske på. Derfor kan min afhandling også være med til både at få folk til at beklage over, at det er noget skrøbeligt noget, vi har med at gøre, men måske også give nogle redskaber til at analysere nogle af de udviklinger, vi ser herhjemme i dag.